Du kan trække alt, hvad du kan. Du kan trække og trække og trække. Du holder bare fast. Træk. Jeg har dyrket masser af haglbøsser og riffeljagt, så faldt jeg for det her for en hel del år siden. Og jeg synes, der er en væsentlig større udfordring i det. Det giver ikke så meget kød i fryseren, men det giver en frygtelig masse gode jagtoplevelser, fordi man skal meget, meget tættere på vildtet, før man kan komme til at afgive et fornuftigt skud til det. Herhjemme der har vi en regel, der hedder, at man ikke skyder til noget, der er længere væk end maks 20 meter. Og det meste vildt i Danmark, der bliver nedlagt af buejæger, bliver skudt på afstanden fra 5 til 15 meter. Det er Ganløs Jagtforening, og så har vi startet en underafdeling af FADB, og det står for Foreningen af Danske Buejæger. Og der har ligesom manglet nogle træningsfaciliteter under FADB i den her del af Sjælland. Den eneste anden mulighed, der ligesom er her på Sjælland, der ligger hos Sten Lille på Vestsjælland. Vi har et fint klubhus, hvor vi kan være indendørs, og vi kan spise og drikke noget kaffe. Så har vi en udendørs indskydningsbane til bueskydning. Og så har vi en 3D-bane, hvor det er sådan lidt mere jagtrelevant skydning på forskellige størrelser gummidyr. Og vores 3D-bane den er kommet op at stå for, hvad er det, halvanden måned siden, så rygterne skal lige begynde at brede sig ud i de større kredse. Vi er på nuværende tidspunkt er vi i stedet mellem 15 og 20, så, og der kommer nye til næsten hver uge.